har lige været igennem halvanden times banker, og det har været en fantastisk underholdende ting. Vi har grinet sindssygt meget, og vi har rørt os sindssygt meget. Det har været helt ekstremt morsomt. Ja. Til daglig danser vi zumba rigtig meget, og jeg må sige, at det har simpelthen været den sjoveste oplevelse, jeg længe har haft. Vi har fået rørt vores grinemuskler helt vildt meget, og vores fitnessniveau er blevet rigtig højt. Der er rigtig meget bevægelse. Jeg hedder Tina, og jeg er souschef i Center for Bedre Livskvalitet og Tune Idrætsforening. Vi har i dag haft et banker-event, og det har været en fantastisk fest, en fantastisk oplevelse. Vi har haft 50 glade deltagere, der har svedt og danset og grinet. Jeg har sådan stået på sidelinjen og kigget, og alle har haft det fuldstændig fantastisk og rigtig sjovt. Og jeg har haft kontakten undervejs, så det har været super professionelt. Og det har været en stor glæde at være med til at arrangere det her event. Jeg kan kun anbefale, at man får et event stablet på benene. Og som sådan en lille ekstra krydderi og en lille overraskelse, så var der en trommemand med i dag, og det var et kæmpe hit. Så vi er meget glade heroppe.